Vi skal igennem en træning for hele kroppen i dag, og til det der skal du bruge et par redskaber. Det første redskab her, det er en lille træningselastik, og det er valgfrit, så det er ikke noget, du behøver for at kunne gennemføre den her træning. Det er bare en ekstra udfordring. Og det næste, du skal have fat på, det er to lette håndvægte. Det kan også være to flasker vand, to flasker vin, hvad end du lige har derhjemme, som du kan bruge som håndvægte. Men du kan jo se, hvad vi skal igennem i previewet lige om lidt, og så træner vi sammen lige bagefter. Hvis du har sådan en her træningselastik derhjemme, så vil jeg anbefale dig at tage den på med det samme her, inden jeg starter timeren. Og som sagt, hvis du ikke har en, så får du masser ud af træningen alligevel, så det er ikke en grund til at springe den her træning over. Sørg for, at den er ikke krøller eller folder nogen steder, og så sæt den over knæene her på lårene. Men jeg vil starte timeren, og så følger du med, så godt du kan. Og vi starter i den ene ende af måtten her. Vi gør klar. Vi kører, så du træder til siden. To skridt. Op i en squat. Igen. To skridt. Op i en squat. Og når du er nede her, så kom godt ned i knæ. Og inden du kommer op i din squat, så sørg for, at begge fodflader er placeret godt i gulvet her. Så både din hæle og tær er i kontakt med gulvet. Hvis du har en træningselastik på, og du træder ud til siden, så sørg for, at det er knæet, der leder vejen, så du ikke laver sådan en her, hvor det er foden, og så knæ, men sig knæ, knæ og op her. Og husk nu, at når jeg stopper op og forklarer, så fortsætter du med at træne. Du skal ikke stoppe op, fordi at jeg gør det. Godt. Okay. Så skal vi ned på alle fire her i en høj planke. Så du har dine hænder lige under skuldrene, fingrene peger lige fremad. Og så kommer du op på tæerne, står du i en høj planke her, snorlige kropslinje, så placerer du knæene i gulvet. Bliver ved med at holde samme spænding i maven, løfter knæene igen. Så den spænding, du får automatisk ved at stå i den her position, den skal du blive ved med at holde aktiveret, når du langsomt sænker knæene i gulvet, kommer op igen. Langsom sænk. Bliv ved med at holde præcis samme spænding i din mave. Op igen. Hele håndfladen er i gulvet. Fingrene peger lige fremad. Hænderne er placeret lige under skuldrene. Sørg for, at din numse her, bagenden, er i samme linje som resten af kroppen. Så den hverken strider op eller hænger ned. Så kommer du op på ryggen. Fodfladen er i gulvet, knæene peger lige op her. Og det skal være sådan, så du sådan lige kan nå din hæle. Og herfra så kommer du op, presser benene ud, ind igen og sænker. Så i den her øvelse, der skal du være opmærksom på, at når du kommer op af dit hofte, så kommer du op til en position, hvor lår og mave går i en lige linje. Så du skal ikke komme op ligesom at sveje ryggen og runde maven for at komme højere op. Så du skal lave et tilt med hoften ind under dig selv her. Og det tilt, det skal du holde. Og når du gør det, så kan du ikke komme højere op her. Så kan du ikke komme til at lave det her svej med maven. Så du kommer op, presser ud og ned. Flot. Okay. Så skal du have fat på dine håndvægte. Eller dine vandflasker, hvad end du har. Og skuldrene tilbage, frem med brystet, retter lige ryg.
Så tager vi vægten op til skulderhøjde, peger dem lige frem, op mod loftet og presser over hovedet ned igen. Peger frem, strækker armene og sænker. Og det her er kontrolleret både op og ned. Så på vej ned, så holder vi altså igen, så vi også får noget ud af bevægelsen her. Langsomt ned. God aktivitet i dine mavemuskler her, på samme måde som da du stod i planken. Og ned. Kun op til skulderhøjde, og så holder du albuerne her i skulderhøjde. Pres op. Super godt. Okay. Så er det runde 2. Står den ene ind af måtten. Nu får vi sat lidt tempo på. Nu kender du alle de 4 øvelser. Kom godt ned i knæ. Husk, knæet leder vejen. Vi kører. Så 2 skridt. Squat. 2 skridt til siden. Op. Og kom godt ned i knæ her. Det kan godt være, du tænker, jeg er godt ned i knæ, men se om du kan komme lidt længere ned. Det er jeg sikker på, du kan. Flot. Og så holder du et godt, stabilt tempo her. Hvis du føler dig sikker i den, så sætter du bare tempoet op. Husk på, at din squat her, hvis du presser op gennem hælene, så får du ramt ballerne. Presser du op, sådan så du har lidt mere vægt på forfoden, så rammer du forsiden af lårene. Godt. Okay, så skal vi ned i planken her. Og hænderne igen, lige under skuldrene. Fingrene peger lige fremad. Du kommer op på tær. Og du har en snorlig kropslinje her. Sænker langsomt knæene ned. Op igen. Og det jeg sagde før med, at du skal holde bagenden her en lige linje, det er, at du ikke skal komme op og stå her, for så slipper man helt automatisk opspændet i maven. Vi vil gerne have den ned på linje med resten af kroppen, men du skal heller ikke ned og hænge her, fordi så kan man heller ikke holde opspændet. Så det kan selvfølgelig godt være lidt svært, at, hvis man ikke har et spejl ved siden af sig selv, at følge med, men du kan ligesom mærke, at når du når det her punkt, hvor at du automatisk skal spænde op i dine mavemuskler for at holde din kropsposition, så er du det rigtige sted. Godt. Op på ryggen. Fodfladen i gulvet her. Så man lige kan nå hælene. Knæene peger lige op. Du tilter hoften ind under dig selv, og så løfter du op. Ud med knæene, ind og ned. Og fodfladerne, de bliver stående, så dem vipper du ikke med ud til siden. De bliver i gulvet. Rigtig godt. Og igen her, find et godt stabilt tempo. Hvis du har mod på det og har håndvægtene lige inden for rækkevidde, så kan du tage en og lægge om på hoften, hvis du har mod på det. Ellers så er det her i sig selv også helt fint. Rigtig godt. Og du holder spænding i ballen og presser hofterne op. Bliv ved med at holde den her, når du presser benene ud til siden og ned igen. Godt. Så skal vi op og stå. Lave vores skulderøvelse. Så skuldrene tilbage. Frem med brystet, retter lige ryg. Kør vægtene op til skulderhøjde. Peger frem, op mod loftet og presser. Ned igen modsat. Du følger bare med her, så godt du kan. Der er lidt koordination i den her, men det er også godt, at man skal bruge hjernen, når man træner. Så går tiden nemlig lidt hurtigere. Flot. Og når du presser vægtene over hovedet, så bliver du ved med at holde kroppen stablet oven på hinanden. Sådan så du ikke svajer for at få vægten op, men du ligesom trækker ribbenene ind under dig selv og hoften ind under dig selv. Flot. Okay, så har vi gang i sidste runde her. Stil dig i den ene ende af måtten. Og så skal vi virkelig godt ned i knæ her. Giv mig lige alt, hvad du har på de sidste 4 øvelser.
Godt, vi kører to skridt. Squat. To skridt. Husk det her med knæet først, så du ikke laver den der, men kører knæ. Især når du har elastik rundt om lårene. Ikke fordi det er farligt at gøre det andet, men du får så bare lige lidt ekstra aktivering af ballerne, når du kører frem med knæet først. Og det ville være dumt at kunne klippe af, når vi nu alligevel er i gang. Rigtig godt. 10 sekunder igen. Bliv ved med at være godt nede i knæ her. Se fra siden. Flot. Okay, så kommer vi ned i planken her igen. Og igen, hele håndfladen er i gulvet, fingrene peger fremad, hænderne er placeret lige under skulderen. Du kommer op på tær, snor lige kropslinje. God aktivitet i din core, dine mavemuskler. Du sænker knæene ned, når du har brug for det. Og ellers så prøver du at holde den her op så langt du kan. Og når du står her, så skal du have en fornemmelse af, at du presser måtten væk ned under dig selv. Så du altså ikke står og hænger i skuldrene, men stedet mellem skulderbladene, det bliver presset op mod loftet her. Så du lige ligesom laver en lille usynlig runding i ryggen. Og selvom du kommer ned her og sætter knæene i gulvet i din mini-pause, så bliver du ved med at holde samme aktivering i dine mavemuskler. Presser måtten væk. Kom så. Stærkt. Så skal vi om på ryggen. Fødderne i gulvet. Knæene peger op. Du laver det der tilt med hoften ind under dig selv. Og så presser du op. Knæ til siden. Ind igen. Og ned ryghjul for ryghjul. Op. Husk det der tilt med hoften. Så du ikke kommer op og laver buen med maven, men tilter og tænker, det er hoften, jeg skal presse op. Hagen ind mod brystet. Så får vi sådan en flot lille dobbelthage. Og så gør du det helt rigtigt. Squeeze ballerne sammen. Hold spændingen her på toppen. Kontrolleret ned. Rigtig godt. Hold igen på vej ind også her. Flot. Så skal vi op og stå med vores håndvægte i den sidste øvelse for i dag. Skuldrene tilbage, frem mod brystet, retter lige ryg, let bøjning i knæene. Vi kører. Skulderhøjde, bøjer frem, peger op og presser. Kontrolleret. Det er rigtig flot. Stærkt. Skulderhøjde. Holder albuerne her i skulderhøjde. Presser op. Igen skulderhøjde. Peger frem. Strækker ud. Og sænker. Det er stærkt. Fem sekunder. Flot. Sådan der. Det var dagens træning. Super godt fulgt med. Jeg håber, at du synes om den, at du blev udfordret på den gode måde, og kan mærke, at du har arbejdet godt med kroppen i dag. Og som altid håber jeg, at jeg hører fra dig ind i den lukkede Facebook-gruppe. Og så glæder jeg mig til, at vi træner sammen igen næste gang.